For mange år siden drev de onde nosserere nisserne væk fra deres huler i Jylland. I det yderste hjørne af verden ligger nissen gammel nok for døden, fordi spilledåsen med hans livsmelodi er ved at gå i stå. Nøglen til spilledåsen er en gammel nissehule i Jylland. Han sender de tre nisser, Fritz, Hansi og Günther, afsted for at hente nøglen. Med sig får de den store bog, i hvilken der findes svar på næsten alt. Det må endelig ikke falde i de onde nosseres hænder. Nisserne har fundet nøglen og har langt om længe fået snittet en ny propel til deres flyvemaskine. De er således parat til at tage hjem, da Günther går uden for hulen for at tisse. Her bliver han holdt op af den desperate nosser, Benny Jensen, der stadig er på jagt efter nissernes store bog. Alt dette aner kartoffelavler Olof Sand, hans kone Gertrud og deres hund Emil intet om. Til trods for, at de i flere uger har haft Benny indlogeret på deres sofa. Hvad skal det hele ende med? Det er en mørk og stormfuld aften.